On Cloud 5. Det her, det er altså en sneaker fra On, så den har ikke samme tekniske egenskaber, som løbeskoene har. Ikke desto mindre er det altså en super, super fin sko. Den kommer standard med det her elastiksnøre, så den er rigtig nem lige at tage ære på. Og så har de altså undladt at sætte snøre i herude ved forfoden, så det giver altså rigtig god plads til din forfod også. Den kommer med snørebånd, hvis man vil have det i, og vil have den til at sidde lidt tættere. Noget, der er sjovt ved den her sko her, er, at i vores testlab, der havde jeg en kunde, som kom ind og sagde, at han var helt vild med On. Han havde løbet i Ons løbesko i de seneste 2 år, og jeg spurgte, hvad for en han havde løbet i. Og han viste mig så den her sneaker her. Så jeg fortalte ham, at det slet ikke var en løbesko, så han var fuldstændig forbavset og blev overrasket, da han så endelig prøvede Ons rigtige løbesko, altså med de mere tekniske detaljer. Og lidt fastere speedboard. Men altså, en sneaker, som er så god, at kunden tror, at det er en løbesko, det kan kun være en perfekt sneaker til dig. Så jeg har ikke så meget mere at sige om den her åndsko. Jeg synes, designet er clean, det er en fed sneaker, den er sund for dine fødder. Så værsgo, Cloud 5.